Hej Lars, skatten. Det er mor. Ja, det kan du jo så godt se. Jeg tænkte, det kunne jo være, at det var nemmere med sådan en videobesked her. Så er det næsten som sådan en slags envejs Skype. Nej. Går det godt i København? Du husker at blive indendørs, ikke? Det er altså vigtigt. Bor du så stadigvæk med ham, din kammerat fra skolen, eller hvordan? Med det. Det er jo nok godt med sådan sofa-kammerat, når det der glarmesterskole, det bliver sådan noget skidt. Det skal nok gå, det hele. Har du forresten set med Esther? Hun har lagt nogle nye billeder op. Hun er faktisk i Norge nu. Ja, du kan jo bare lige vende tilbage, når du har tid. Jeg mangler lige at høre dig. Det var bare det. Februar, det var alligevel lige lidt siden. Men kys til dig, eller. Ja, hej, skatten. Hej, Lars.